Hvad i? Hey, Donuthoved. Vågn op. Vågn op. Millionårs Maloney om morgenen. Han er min yndlingsvært. Hvad? Hør her. Jeg har lige bidt en donut. Og hvad fandt jeg? Syltetøj? Nej. En golfbold. Den gyldne golfbold. Du fandt den. Hun vandt. Hun vandt. Hey alle sammen. Ginger har vundet nøglerne til mit kongerige. Er det ikke fantastisk? Jeg lagde den gyldne golfbold i min donutdej og besluttede, at den, der finder den, vil arve forretningen, når jeg trækker mig tilbage. Mener du det? Ja, jeg kan jo ikke arbejde i al evighed. Så hvis du er interesseret, Ginger, så kan alt det her blive dit. Don Donaldson, jeg siger, det kan ikke gå hurtigt nok.